Hvordan kan det være, vi ender her? Nu tager vi jer med tilbage i historien og ser, hvordan vi kom til det, vi kender i dag. So that this started out as this, and it all happened right here in Connecticut. Frisbeen starter her hos Frisbie Pie Bakery, der bliver mere kendt for dets foliebakker end sine tærter. Elever på det nærtliggende universitet finder hurtigt ud af, at ved et kast kan foliebakkerne flyve. Nu vil Frisbee-ambassadøren forklare. Wham-O decided in mid-60s to come up into the Northeast and say what was trending and what was going on within the college campuses and some of the activities that kids were into at that time. Lo and behold, they stumbled upon the Frisbie Pie Company and some of their employees, as well as Yale students tossing these metal tins around and yelling, guess what, Frisbee. Efter Wham-O tager over og begynder at producere frisbeene, bliver frisbees hurtigt til flere, og pludselig bliver frisbees også til disk. Men indimellem er der blevet udviklet mange sportsgrene. For eksempel denne her. Det er et klassisk tegn på freestyle inden for frisbee. En af de største konkurrencer dengang, men allerede i midt-70'erne kommer det nok bedste af alle disse frisbee sportsgrene, nemlig vores alles elskede diskgolf. Sådan så diskgolf ud ved sin spæde start i 1979 ved det første verdensmesterskab i USA. Sidenhen har sporten udviklet sig drastisk, og i dag ser den mere sådan her ud. I det vi begyndte dette projekt, tænkte vi som mange andre, at gløgg stammede fra det tyske Glühwein. Men vi tog fejl. Det hele startede med romerne, hvor der fra kilder hele 200 år før Kristi fødsel kan findes beskrivelser om en gylden krydret drik, baseret på opvarmet vin og tilsat diverse krydderier. En drik, som de lavede for at gøre nytte af den for gamle vin, og de kendte den som conditum paradoxum. Som bekendt erobrede romerne mange territorier rundt omkring i Mellemøsten, Afrika og selvfølgelig Europa. I Europa kan de også tyskerne besøge. Desværre var de mindre succesfulde der, men på trods af deres stridigheder tog tyskerne visse ting til sig, blandt andet den gyldne drik. Tyskerne tænktes at have taget den drik til sig allerede her. Dog ses de første kilder på dette først i 1420, hvor greve af Katzenelnbogen, Johan den 4. Glühweinkop kan dateres til at være fra. En lille side note er, at ham her Johan den 4., han var også den allerførste i verden til at finde på navnet Riesling og dermed dyrke Riesling-druen som vin. Sidenhen har drikken bevæget sig mere nordpå, hvor den i Skandinavien blev kendt som gløgg, et ord som stammer fra glødet vin, altså en slags opvarmet vin. I dag drikkes den i stor stil i Norden, men især til en meget speciel lejlighed er den særligt opvarmet. Et sted i verden, så skjult, at det næsten ikke kan findes på kortet, samles to urkræfter for at smelte sammen til én legendarisk begivenhed. En begivenhed, hvor regler bøjes, gløgg hældes, og hvor den største sejr ikke findes i skolen, men i venskab, der vokser for hver kast og hver kop. Vi byder jer velkommen til